Jeg synes, at inspiration kommer fra mange steder. Det kommer både fra naturen og fra de ting, som jeg omgiver mig med sådan i dagligdagen. Det kan også være tegnefilm eller rigtig meget musik, er jeg inspireret af. Danske musikere, men også klassisk, altså ældre musik eller ny klassisk musik, og det kan også være jazz. Når jeg arbejder, så opstår tingene tit, når jeg er i proces. Jeg har sådan en spæd tanke eller idé om, hvad jeg gerne vil, og så når jeg ligesom er i processen og sidder med papiret eller begynder at forme tingene, så kan jeg nogle gange se, at hvis jeg gør noget andet end det, jeg egentlig ikke kunne forestille mig, så bliver det bedre, eller så kommer det til at fungere stærkere. Jeg arbejder jo både med krappapir, som det der er her bag ved mig, som er sådan meget elastisk og kan formes, og så arbejder jeg med papmachéen, som er meget faktisk det modsatte. Den er blød, mens man gør det, og så bliver den meget stiv og hård. Det er ligesom forskellige processer, men hver af dem har ligesom noget, hvor jeg ikke helt kan styre det, hvor der opstår nogle ting i processen. Så det er ikke fordi, jeg er låst så fast på forhånd. Jeg laver sjældent tegninger, eller det er tit noget, jeg tror, jeg ser inde i mig selv, eller ser ude i naturen, og så går jeg videre derfra. Og i mange af blomsterne er der jo også lagt rigtige frø ind i papiret, sådan så at der ligesom er sådan en tanke om, at hvis det en dag bliver forgår, eller bliver smidt ud, eller får altså at verden gik under, så vil jeg vide, at der var noget andet, der blomstrede op. Så det er ligesom båret af krabpapiret, og så bliver det malet, eller farverne bliver trukket ud af papiret. Nogle gange maler jeg med kaffe, og andre gange maler jeg med te, eller det kan være blækker, eller det kan være tusch. Papiret kan tåle ret meget, så det eksperimenterer jeg også lidt med. Og så bliver det samlet med lim, så jeg kan godt lide tanken om, at papiret, der ligesom er mit grundmateriale, både i blomsterne og i papmachéen, at det er sådan et forholdsvis billigt materiale, som er tilgængeligt for alle, men kan få sådan en fantastisk sprog og udseende, afhængig af hvad man gør ved det. Den udstilling, som der kommer til at være fra den 21. februar til den 21. marts, er min første soloudstilling. Den er vokset ud af det bibelske tema, det bibelske langbord om den sidste nadver. Og min take på det er, at det hedder Det sidste måltid, en ny begyndelse, som også reflekterer over fortællingen om, at vi alle sammen kommer fra noget og er i dette nu, og strækker os ind i en fremtid sammen. Så når noget ophører, så er det ikke det samme med, at det ophører. Så vil der altid være også en ny begyndelse i det. Ligesom planten også viser os, ligesom jeg også synes, at mange af de bibelske historier også viser os, at selvom Adam og Eva spiser af paradisets frugt, så slutter deres tid måske i paradiset, men det åbner op for en helt anden verden. Noget nyt, noget andet, og Jesus bliver forrådt af Judas, som også er et af de værker, hvor der er lavet kæmpe Judas frøkapsler. Det taler også ind i, at noget slutter, både for Jesus og for Judas, men det bringer også noget videre med til os og en refleksion over det. Så arbejder jeg meget med spejle, med refleksion, som er også lidt kaleidoskopisk, sådan det med, at en masse små stykker ligesom hele tiden kan ændre sig afhængig af, hvor man står og kigger.
Noget med, hvordan lyset falder ind i det, hvordan vi opfatter os selv, og det vi ser er sjældent det sande billede, men en forregning. Så der vil også være nogle af værkerne, der spiller på de ting med, hvordan vi opfatter os selv, og hvordan vi opfatter det, vi ser. Så jeg er i gang med at lave den her kæmpe frøstand, som er inspireret af valmuefrøets store kapsel. Den er lavet i papmaché, og jeg er ved at belægge den med bladguld. Der ligger frø, rigtige blomsterfrø inde i den også. Og den her kæmpe frøportal, som jeg kalder den, den er der blevet bygget nogle ben til, så den skal op og ligge, så man kan gå igennem den her sådan, portal. Så er tanken, at den har en lang stængel, der går ud her omme bagved. Fra den der skal der vokse lange rødder op på væggen, og fra de rødder vokser alle valmuefrøene op og bliver til de planter, som der hænger her, med rødder ned i deres eget system, og samtidig forbinder de sig med moderplanten. Og der er små sommerfuglelarver, som hænger og venter på at kunne folde deres vinger ud og blive til sommerfugle. Og så er der langboer, som jeg er ved at bygge op, hvor jeg er ved at lave papmaché-due, der mangler lige lidt. Og hele bagvæggen skal der så laves som spejlvæg igen, med det kaleidoskopiske spejleffekt, at man kun ser brudstykker af noget, og det måske forvrænger lidt det billede, man ser. Og tanken er, at der er, seks store glas, der er fyldt med vin, rosenvin. Men når man ser ind i spejlet, så vil det se ud, som om der sidder 12. Så der er det også det med spillet med, at tingene ikke er, som vi tror, men som vi måske bilder os ind. Og herfra, under den store kande, kan man fylde sig selv op med vin. Med blomster, mentalblomstervin. Og så kan man få lov til at tage et par frø i sine lommer og gå hjem og kaste frøene der, hvor man synes, at man har lyst til, at noget smukt skal spire for dem, der kommer forbi. Herovre er der Judaspengene sammen med valmuerne, som Judas forrådte Jesus, og ham hylder jeg ved at have lavet de her kæmpe Judas penge mønter, som jo normalt vil se sådan her ud, hvor man kan se de der små frøstande, som ligger inde i det der helt tynde papir, når de er tørret op. Og der er jeg så lavet her som kæmpe frøstande, som sidder på, og nogen har små papfrø inde i sig, og andre har rigtige blomsterfrø inde i sig på de små papfrø. Der er der et af mine yndlingscitater. Altid allerede elsket, som er en titel på en bog, Peter Bastian har lavet. Jeg er mørke, lys, låneord. Sådan vil jeg holde dig i en kaleidoskopisk tidslomme. Alt det, der er større end os. Alt det, der er os. Dette nu, altid allerede. En refleksion. Det er et af de lange tekster, eller det er måske faktisk en af de kortere tekster. Alle mine værker har jo tekster på sig, som er tanker, som jeg gør mig eller mens i de processer, som jeg laver værkerne. Og tanken er, at hele spejlvæggen, der skal bygges op, kommer til at have den tekst, der bliver gentaget igen og igen på forskellige vis. Alle mine vaser og krukker, og de kommer også til at have tekster,
som bærer ord og refleksion over, hvordan jeg har tænkt værket, og hvordan jeg gerne vil have, det skal opfattes. Og det er egentlig ikke så vigtigt, om folk læser hele digtet i en sammenhæng, eller om de bryder det op og bare tager de ord og de dele, som der gør noget for dem. Det kan man gøre, som man vil. Så min tanke er med udstillingen, at den skal være en udstilling, som der er meget interaktion i, både fra beskueren, altså de besøgende, men også at jeg inviterer andre aktører med ind i udstillingen, så det bliver lidt ligesom en udstilling, der selvfølgelig er tredimensionel, og som man kan interagere i, ligesom mange af mine tidligere værker også har været, at jeg ligesom byder op til, at folk selv skal blive en del af værket, eller træde ind i værket. Mange af de værker, som jeg laver, de har også sådan flere fortællinger i, så de har ligesom sådan lag på lag, ligesom kronbladene også tit har mange lag. Sådan tænker jeg også, at vi som mennesker er, at vi har lag på lag historie, vi har alle sammen altså er forbundet til vores fortids forældre, bedsteforældre og oldeforældre. Vi trækker ligesom spor fra fortiden og så hen over nuet og ind i fremtiden, at vi kaster også noget videre. Det er også sådan, som jeg ser blomsterne og naturen gøre, at den blomst, der visner, kaster et frø, for at der så igen er noget nyt, der kan opstå. Og det er selvfølgelig med DNA fra den blomst, den moderplante, den kom fra, men den er stadigvæk så sin egen. Og den strækker ind i fremtiden, fordi den så har nye frøkapsel, som så at man ved, at det kommer til at eksistere også efter den plante er væk. Og det er sådan, som jeg tænker, at jeg også har lyst til at være her i verden med den tilgang, at jeg gerne vil have, at mine værker også ligesom er noget, der reflekterer over, at hvor vi kommer fra, hvad vi har med os. Nogle af de værker, som der også er med på min kommende udstilling, de kommer fra et kæmpe frøkapsel med lange rødder, der strækker sig ud, og fra de rødder vokser der så nye blomster op. Og der tænker jeg også, at vi alle sammen ligesom er som planter, der har rødder i samme jord. Og det er derfor, det er vigtigt, at vi passer på det sted, vi har, og passer på hinanden, og viser hensyn til, hvem vi er som forskellige frø og planter. Men at når vi er sammen, så bliver vi ligesom stærkere og står smukkere sammen, hvis vi kan respektere hinanden og være sådan i verden. Så det er ligesom sådan de store grundelementer i mange af mine værker. Det er med, hvorfor vi er her, hvad vi kommer fra, og hvad vi gerne vil bidrage med, også til eftertiden.